Så du ikke siger et eller andet virkelig klogt, mens vi ikke optager. Så nu optager vi. Jamen, velkommen til Traumaterapi-podcasten efter, hvad skal vi sige, et år eller sådan noget, Lars? Det har jeg ikke Det er, styr på. det er lang tid siden. Jeg har været ude og holde nogle foredrag, og der er flere, der spørger, hvornår kommer der flere Er det rigtigt? afsnit? Så nu kommer der flere afsnit, og, og det er jo rigtig, rigtig spændende, fordi nogle af os, vi tumler stadigvæk rundt på de sociale medier, og det betyder, at vi bliver udsat for nogle af de dogmer, der er ude i verden, og nogle af dogmerne er rigtig, rigtig gamle. Et af de dogmer, der er for eksempel, at der er venstre og højre hjernehalvdel, og de styrer forskellige dele af vores måde at være på i verden. Og det er, i hvert fald ifølge neurologerne, en skrøne. Der er ikke noget med en logisk og en kreativ side af hjernen. Er der ikke noget med det? Altså, er det ikke bare en forsimpling? Og i Jo, men virkeligheden? det problemet er, at neurologerne og dem, der ved noget om hjernen, de står nu af, hvis du kommer med denne her analogi. Nå. Så vi kan sige, at der er nogle områder, der står for det kreative, og der er nogle områder af hjernen, vi kan ikke sige højre og venstre, og nogle områder af hjernen står for det logiske. Jeg bygger det op på en anden måde med tænkehjernen, følehjernen og kropshjernen, og så siger neurologerne også, jamen Lars, det er jo en fuldstændig latterlig forsimpling af virkeligheden. Det er jo hundredvis af interagerende små dele af hjernen, som opløser alle mulige forskellige opgaver, og det, som er spændende lige nu, det er, at forskerne har nu fundet ud af, at hjernen modnes indtil vi er 32 år. Og det er jo en cirka alder, så det er jo plus minus. Men at vores hjerne i hvert fald ikke er fuldt færdigudviklet, før vi er 32. Og det betyder, at, at hvis vi belaster hjernen. Nu er der jo så kommet en fortælling om, at hvis vi belaster hjernen uhensigtsmæssigt, inden vi er fyldt 32, så opstår der uoprettelig skade på vores hjerne. Nå. Og, og hvis der er noget, jeg hader, så er det de der skræmmescenarier. Ja, uoprettelige. Fordi du har Hvis altid du talt om... spiser blå gulerødder, så får du sorte ører. Altså, Mm, de der skræmmescenarier, at noget er uopretteligt. Selvfølgelig vil det være optimalt at leve det optimale liv. Men det er ikke ja, sådan, mit liv er levet. nej. Jeg har jo tumlet rundt i mit liv, og kommet galt af sted, og slået mig, og været udsat for alt muligt. Og en af de ting, som virkelig er gået op for mig, og jeg tror også, vi snakkede om det i vores sidste podcast, det er for eksempel, og det er i hvert fald noget, der er gået op for mig rigtig meget de sidste 2 år, det er, hvor voldsomt et pres, jeg har været udsat for som barn, fordi Ja. jeg voksede op i en krigszone, og Krigszone, hvordan det? jamen, mine forældre øh, ventilerede deres følelser igennem skænderier. Uh, ja. Og, og det gjorde så, at min bror og jeg, vi blev rigtig gode til at skændes. Og det gjorde så, at i de første mange parforhold, jeg var i, der var jeg rigtig god til at skændes. Mm, Um, og det så lyder... bliver jeg kæreste med Hanne, og, der er jeg administrerende direktør. Jeg er top af poppen, kommer hjem og skal ventilere, og så går hun ind på værelset og laver noget voodoo. Og i min model af verden, der er der kun én grund til, at denne her mængde af vrede vokser ind i min krop. Det er fordi, at min dagligdag trigger den. Og jo Mm, flere forskellige situationer, der kan trigge min vrede, jo mere håber vreden sig op. Og det er jo alt lige fra medarbejdere og kunder og artikler i avisen, og vi er tilbage i 1997. Altså, hvad for mm, noget input får jeg i mit liv, som får min stressmængde
og i det her tilfælde min vrede til at vokse. Ja. Og jeg kommer så hjem, og så vil jeg gøre ligesom mine forældre gjorde, da jeg var barn. Jeg vil skændes. Ja. Det er det, du havde lært. Det Ja. havde jeg lært. Mm. Og, og så går Hanne ind på soveværelset og laver noget voodoo. Og så kommer hun ud, og så er gassen gået af min ballon. Mm. Og det tager mange måneder, inden jeg finder ud af, hvad hun laver inde på det soveværelse. Og det hun gør, er sådan set et super simpelt fix til at forløse en overophobning af traumemasse. Og det er, at hun går ind, og så tager hun en hovedpude Ja. med fjer i, og så ånder hun ind, fylder lunger, altså fylder kroppen med så meget luft som muligt, og så holder hun puden op til munden. Og skriger, og skriger, og skriger. Til jer, der ikke har billedet, så er Lars i gang med at blive helt rød i hovedet af skrigeri. Men man kan ikke høre det, fordi der er en pude henover. Så jeg holder puden tæt til munden, og skriger og skriger og skriger, til jeg er helt færdig. Og så har jeg det bare så anderledes i kroppen efter sådan et enkelt skrig. Og min anbefaling er så blevet, du må kun skrige en gang i timen. Fordi Ja. jeg skal bruge skriget til at dæmpe mængden af stresshormon i kroppen nok til, at jeg kan selvregulere. Må jeg lige stille et spørgsmål? Midt i det her, du skal nok vende tilbage, men midt i det her, da du siger faktisk, det er med inspiration for Hanne, at du laver den her skrigepude. Men vidste du godt allerede der, at det lå til skyttens arketype med skrigeterapi? Vidste du det? Nej. Altså det er simpelthen, alle tegnene har nogle bestemte former for terapier, der vil virke. Skrigeterapi, naturterapi, være sammen med dyr, selv være dyr, ligger til skytten. Skrigeterapi, naturterapi, Ja. være sammen med dyr. Ja, og så måske også selv lidt være i dyr, ikke? Altså det er det Og der, selv være dyr. ja, for den der animalske kraft helt ind. Ja. Ah! Ja, altså, ikke? Og det er jo, så du kan se, det er jo beslægtet med det der skrigeri, ikke? Altså, få det ud og være primitiv. Okay. Tak til den naturlige side af dig, og den frihedslængsel, der man mærker i skytten, det er jo... Okay, så især hvis du er skytte, er der andre stjernetegn, som vil have godt af at skrige? Ja, du kan sige, det er nok... Altså, jamen, på den måde så inspirerer vi jo hinanden altid, og vi har alle sammen skytten et eller andet sted, så det er ikke sådan, det kun er godt for skytten, men det er bare en skytteting at finde på det, ikke? Og det er jo også, altså skytter kan jo godt lide sport. Der er lidt sport i, der kan jo godt gå lidt sport i at skrige puden. Er det derfor, du har sat den ned til 1 gang i timen? Nej, det er simpelthen fordi, vi har simpelthen målt på mængden af stresshormon i kroppen. Og hvis du skriger flere gange, så første gang så falder mængden af stresshormon, og hvis du så bliver ved med at skrige, så kan du bare få mængden af stresshormon til at stige igen. Mm. Og altså, det er et andet foredrag, hvor vi taler om folk, der er underreguleret og har for lidt stresshormon i kroppen. Lige nu taler jeg om der, hvor der er for meget stresshormon for i meget, kroppen, ikke? der hvor det eksploderer. Ja. Og fordi det eksploderer, går det ud over folk. Jeg sad med en klient, og han er 6 år gammel. Han har en lille søster på 4 år. Og han følger sin lille søster hjem. Eller han skal følge sin lille søster hjem. Altså, din klient er 6 år gammel? Nej, min klient er 54. Okay. Men da han var... han var 6 år gammel. Godt. For 48 år siden. Yes, godt. For uendelig længe siden. Da han er 6 år gammel, så skal han følge sin lille søster hjem. Og jeg ved ikke, enten har han været i børnehave, men han skal følge lille søster hjem. Lille søster er ved at blive trynet, så han går imellem de store piger og lille søster for at beskytte lille søster, og i den forbindelse giver han en af de store piger en flad. Altså han går imellem, vil have dem til at stoppe, de stopper ikke, han giver en af de store piger en flad, og så stopper det, og så kan han følge lille søster hjem.
og han er så stolt indeni. Okay, godt. Ja. Eller, Så han følger lillesøster hjem, og han er så stolt, og kommer ind i stuen med lillesøster, og far og mor er der, og han fortæller, der var de store piger. De var i gang med at kanøfle lillesøster, og jeg trådte imellem. Jeg stoppede det og gav en af de store piger en på siden. ja. Og så stoppede det. Og han forventer jo nu skal jeg have ros, for jeg har beskyttet lillesøster. Mm, Og det, der så sker, det er, at farens øjne lyner, mm. og så løfter han armen Nej. og basker ham, så han flyver hen ad gulvet. Mm. Okay, så et traume. Og så der har vi et traume, som vi forløser. Og hvorfor er det her den værste type af traume? Det er fordi, at for den lille dreng på 6 år, der er så stolt over at have følelsen af, at jeg har gjort det rigtige, bliver straffet for at have gjort det rigtige. Ja. Altså, alt kortslutter jo inde i den lille drengs hjerne. Og det Mm. han så får at vide, det er, du må ikke slå på piger. Ja. Faren bliver trigget af, at hans søn har slået en pige. En kompliceret situation, hvis man skulle tale om den filosofisk, men bottom line er som forældre, altså hvor er det forfærdeligt, ikke? Da du havde den her sætning, hvorfor det her er det værste traume, så var min første tanke, fordi at det der, man siger med den samme kilde til kærlighed, og så til, ja, noget traumatisk, ikke? At det er det værste, det giver sådan en ambivalens inde i børn, når vores Det giver forældre, en dårlig tilknytning. ja, Altså, det du når skal være jeg i bliver sikkerhed. straffet, og det er uforståeligt for mig, hvorfor jeg bliver straffet, det er de værste straffe. Ja, ja. Det er så vigtigt, at barnet forstår, hvorfor bliver jeg straffet nu. Mm. Og det er jo ikke kun de store, altså det her, det er jo i min bog en stor straf. Men faren er jo åbenlyst trigget. Faren har åbenbart en meget vigtig regel inde i sit nervesystem. Man slår ikke på piger. Mm. Um, inde i mit nervesystem er der også en vigtig regel. Man slår heller ikke på drenge. Nej, præcis. Man slår Og ikke. man slår ikke, punktum. Nej. Problemet er bare, at nu er ligesom mange danskere er begyndt at forstå, at vi slår ikke, men vi er ved at lære, at vi må heller ikke slå med vores følelser. Ja, at vi ikke må slå med vores følelser. Ja, og det er det, vi kalder psykisk vold. Mm. Så jeg er jo ikke vokset op i et hjem med fysisk vold, jeg er vokset op i et hjem med psykisk vold. Ja, ja. Og, og indtil for 2 år siden, var det havde jeg en god, tryg barndom. Er det rigtigt? Er det først der, du har set på det? Eller sådan forstået, at det hvor Så psykisk jeg kan jo godt forstå, at det var voldsomt, men nu er jeg ligesom, jamen det var jo helt galt. Ah, ja, ja. Og, og det er jo det, der er så vildt, at jeg sidder med den ene klient efter den anden, som nedtoner vold, de har været udsat for, Mm. fordi det er jo deres normal. Ja. Så hænger det her sammen med det første, du sagde om de dogmer, som vi bliver udsat for på de sociale medier. Så nævnte du det med den forsimplede model af hjernen. Og så kommer vi herhen. Har det med nogle af de dogmer at gøre? Det er jeg lidt nysgerrig på. Ja, præcis, fordi allerede i 70'erne, der synes jeg, det var vigtigt at få samtykke. Så når jeg var sammen med piger og spurgte om lov til at berøre, til at kysse, til at gå videre, mange piger reflekterede tilbage til mig, at det var usædvanligt, at jeg bad om lov og Mm. ventede på et svar. Og nogle piger sagde jo nej, og så stoppede jeg, og så, jeg mener ikke nej. Altså, Mm. Ja. det, at jeg respekterede et nej, det var usædvanligt i 70'erne. Men det siger jo også noget om os som kvinder, altså hvor lidt vi er vant til det, og står ved vores ja og nejer, og de faktisk betyder noget. Ikke? Det er jo det her dogme.
ikke? Jeg havde altid kondomer med. Ja. Det, der overraskede mig, det var, at jeg var sammen med mange piger, der aldrig havde kondomer med. Mm. Altså, det er jo begge parter, der skal sørge for at have et kondom med. Mm. Fordi hvis begge parter sørger for at have kondom med, så er der en stor chance for, at en af dem har husket det. Ja. Jo. Altså, helt ærligt, hvor svært er det at have kondomer med altid? Ja, okay, tip givet videre. Jeg vil nok, altså der tror jeg lige, du får vendt noget i mit hoved. Der vil jeg nok tænke, det er bare manden, der gør det. Men det, jeg har overtalt hermed. Begge parter har et ansvar. Okay. Og, og, og det, der er vigtigt at forstå, det er, at den, der har magten, har ansvaret. Ja. Den, der har magten, har det ultimative ansvar. Så hvem er ældst? Hvem er hvid? Hvem er manden? Hvem har den højeste stilling? Hvem er højst socialt positioneret? Altså, der er alle mulige forskellige ting, der spiller ind i at have det ultimative ansvar i at sørge for sikkerheden i denne her relation. Mm. Og det er kun de sidste år, at det virkelig, virkelig er gået op for mig, at der er en, der har ansvaret. Den, der har magten, har ansvaret for trygheden i denne her relation. Og lige nu her, i den sidste måneds tid, der er det bare eksploderet op i mit eget ansigt. Okay. Ikke? Fordi ja, når jeg bliver trigget, så reagerer jeg, Ja. og det påvirker mine omgivelser helt vildt. Mm. Og så skal jeg hele tiden være den, der tager initiativet i at hele det, der er sket. Altså, hvis jeg lige må kommentere på bare det der med at eksplodere, ikke? Jeg synes, at vi godt kan komme til at udskamme lidt det med ikke at kunne følelsesregulere. Men i virkeligheden, så er det jo det, der bliver taget fra os. Det er i hvert fald en del af altså, udviklingstraume. Det, der bliver taget fra os, det er jo muligheden for, at kapaciteten til at regulere. Det er, hvis man ikke har lært det, og hvis man bare har fået, det skal du ikke tænke på, eller du ved, videre i teksten, op på hesten, spis det her, ikke? Det snakker vi ikke om. Så har man ikke mulighed for at bearbejde sine følelser, så når vi kommer i kontakt med dem senere som voksne, som vi uundgåeligt gør, ja, så, altså, så kan du føle mig, så ligger der også, synes jeg, sådan en dom bagefter, når man så er eksploderet, så er det sådan, ja, der kan godt være noget udskammende, når man begynder at tale om, ej, du kan ikke regulere dig selv. Nej, det er rigtigt, det er jo også, det er jo et traumerespons, så der er jo noget, der skal læres her. Så vi bliver trigget, vi bliver trigget, vi bliver trigget, vi bliver trigget. Så kommer der en udløsning, fordi vi ikke kan regulere os selv længere, fordi der er for meget inde i os. Så er der min egen krop, der bliver rystet over den udløsning. Ja, ja. Der er dem, der er omkring mig, der bliver rystet af den udløsning. Hvordan samler jeg op på det? Hvordan tager jeg ansvar for det, der trigger mig? Mm, Hvordan genskaber jeg kontakten? mm, ja. Altså, vil du høre et lille bud? Altså, fordi vi to har også talt om, jeg er sikker på, at du selv har også, Lars, masser, men altså, det er fordi, vi to har også talt om det her partswork, ikke også at arbejde med psykens forskellige dele. Så det vil være min sådan immediate måde at gå til det på, det vil være, men det er virkelig en såret del, altså det er en, jeg har ikke lært at regulere den her, så den plejer at gøre det for mig, og forsvare det, som er sårbart inde i mig, så at gå til den, selvfølgelig er der kontakten i relationen også med de mennesker, det er gået ud over, men først og fremmest også i mig selv, altså fordi, at jeg vil altså, først og fremmest blive utrolig ked af, at det skete, og så skal jeg jo lige møde den inde i mig, som gjorde det, og sørge for, at den ikke bliver udskammet, for det healer ikke noget. Så nu har jeg gået en del terapi her det sidste års tid med interne familiesystemer, som Har du er det? en slags partswork. Ja, det er det, jeg taler om. Nå, okay, det Og har du. Har det hjulpet dig? min, nej, Nå, altså min verden er bare for kompleks, eller også at de 3 terapeuter, jeg afprøvet, de har simpelthen ikke været dygtige nok til at rumme min komplekse verden. det er mere det, jeg tror. Så jeg er simpelthen vendt tilbage til en meget simplere model. Okay.
hvad er det frosne øjeblik, der trigger mig? Hvad er den fysisk følte fornemmelse i kroppen? Og så rejser jeg tilbage til første gang, jeg mærker den her fysisk følte fornemmelse i kroppen. Ja. Så det interne familiesystemarbejde har ligesom givet mig en forståelse, Ja. men den giver mig ikke en effektiv forløsningsteknik. Hmm. Så det er ligesom, jeg bliver klogere, men jeg forandrer ikke adfærd. Hmm. Nej, okay. Og Så det jeg gør du bliver med, mere ja. bevidst, men det betyder ikke, at jeg ændrer adfærd. Mm. Så det er ligesom, jeg fik bare et enormt kompliceret kort af mig selv, Ja. som jeg ikke kunne bruge til noget. Okay, Det altså er jeg nok, kan... fordi jeg ikke er klog nok. Nej, overhovedet ikke. Jeg genkender virkelig den der forvirring. Og ikke fordi, at du skal det samme. Vi er i skyttens sæson. Du har snart fødselsdag. Vi er i skyttens sæson alle sammen. Og en af tingene, man kan komme til, det er jo at synes, at alle skal lige præcis det her, fordi det virker for en selv. Ikke? Så ikke for at sige det, men jeg vil bare sige, at jeg genkender det sted deraf. Og jeg har i hvert fald været virkelig forvirret, fordi wow, der er lige pludselig mange dele, og skal jeg forholde mig til alle dem. Og så vil jeg også sige, at den der kommentar, du havde, måske de ikke har været dygtige nok. Det vil jeg jo påstå. Og, altså, og dygtig, hvad vil det sige? Altså at være dygtig terapeut, det er jo først og fremmest, at du hviler i dig selv, og ikke har alle dine overansvarsfulde, overinvolverede dele. Også når Lars Myggen sætter sig i stolen, så kunne jeg forestille mig, så er der nogen, der rigtig gerne vil hjælpe. Ikke? Og det kan faktisk blokere for healingen, fordi man gerne også lidt vil bevise noget. Ja. Kender du frem Altså, til? det er jo bare sådan, at ja, jeg elsker simple modeller. Ja. Og jeg bruger, altså jeg læste jo bogen om det, og er blevet inspireret på den måde, at nogle gange, når jeg sidder og arbejder med et menneske, hvor vi ligesom ikke kommer nogen vegne, så kan jeg spørge ind til, hvilken del af dig kan hjælpe med at hele det her nu, og hvilken del af dig vil absolut ikke gøre noget ved det her nu. Det var da et spændende spørgsmål. Og så stopper jeg bare der. Ja, spændende. Okay. Fordi, altså, jeg kunne let have 8, 10, 12 forskellige delpersonligheder, som kom i spil i en session, og det var rigtig svært for mig at håndtere, og det var nærmest umuligt for terapeuten at håndtere alle de her. De sad jo og skrev, så de var helt blå i nakken. Okay. Ja, jeg ser det for mig. Nå ja, men altså, det er jo meget at håndtere og rumme. Jeg tror, kan Så du følge mig i har det? nogle af mine kolleger begyndt faktisk at bruge AI i sådan nogle sessioner, Okay. som så, altså fordi så lytter AI'en med på sessionen og kan ligesom strukturere de forskellige, og det er faktisk ret vildt, hvad det kan gøre. Okay, spændende tankespænd. Jeg Men vil det bare har jeg sige, desværre ikke selv prøvet endnu, nej, men det er nogle, da også en, jeg kender har arbejdet med det og været okay. super glade for at bruge den store sprogmodel til at hjælpe med at få styr på det. Det kunne være interessant. Jeg kan godt forstå, derfor der er mange bolde, ikke? Men min oplevelse som terapeut med det er, at det er, hvis min præstationsdel synes, nu skal jeg holde styr på det hele, men opgaven som terapeut er jo først og fremmest at være nærværende. Så hellere spørge et par gange, når er det den her del eller den her del, du taler fra nu, ikke? Det er okay, altså, men at man har nogenlunde en idé om, hvor de her forskellige røster kommer fra, uden at man sådan, skal kunne navngive dem eller give dem. Altså, det er okay. Altså, man er nødt til at være lidt mere... mindre i sin huskende hjerne, og mere i, du ved, bare i nærværet. Ja, Hvis der skal være healing, mener jeg. ja. Så jeg kan godt genkende det der, at det meget hurtigt kan komme til lang liste. Jeg endte bare med, at når jeg ligesom havde identificeret nogle Ja. trigger i en session, at så, så måtte jeg selv ligesom notere det ned, og så arbejder jeg med det selv bagefter. Altså, fordi det ikke blev Det bliver ikke mødt. forløst. Altså, for Ja. mig, så når jeg har et frosset øjeblik, Ja. hvor der er noget, der udløses i mig. Ja. For eksempel i går, hvor jeg gør rent, og så kommer jeg, og så kigger jeg over, og så står der 3 mega ulækre praderpander. Nå. Ja. Og så i stedet for med kærlighed at vaske brædepanderne op,
Hvad så? Hvem fanden er det, der har brugt de her bradepander og ikke vasket dem op? Ja, Ikke? Og jo, så gik Nadia sur i seng, tror jeg. jo, ja, okay. Ja, så hvad vil du sige med det? Det var et eksempel på et trigger. Det er en trigger. Ja, altså, Ulækre bradepander. ja, Så enten, så kan jeg stille dem udenfor, ja, eller også så kan jeg vaske dem op. Men lad være at bruge energi på det. Lad være at blive trigget af det. ja. Men så vil man jo allerede med det, så vil man sige, okay, der er en nu i hvert fald, der siger, lad være med at blive trigget af det, ikke? Der er en del af dig, som ved bedre. Og så var der en del af dig, som sagde Hvem det. fanden har Ja, svinet dem her ja. til? Det er der en del af dig, der så siger, ikke også? Og så er der dig, der ligesom ser begge det her, altså både den måde, du gerne ville have været på, og det, der skete. Og så kan man jo undersøge, altså, kan jeg vide, hvorfor den havde lyst til at sige Ja, sådan. ja. Men for mig, så er det først forløsende, når jeg kan stå tilbage. Jeg er inde i min egen krop. Jeg står med de her bradepander og kigger ned på de beskidte bradepander, og jeg er rolig i tankerne, fredfyldt i hjertet og let i kroppen. Ja, men det skulle det Først arbejde. når jeg er rolig, fredfyldt og let eller jordforbundet, er det her helt forløst. Prøv at, høre, ideen er jo, at vi består, som du selv siger, af forskellige delpersonligheder, og faktisk kan man se på dem som personer. Så ligesom hvis der var en person der i køkkenet, en anden person end dig, som havde den reaktion, så kan du ikke bare sige, altså gå væk. Du er nødt til at forstå, okay, kan jeg vide, hvorfor har du den reaktion? Interessant. Har du lyst til at tale med mig? Men når jeg så har forstået, hvorfor jeg har den reaktion, Ja, så slapper han jo af. Du skal tænke på det som person. Så, ja, jeg slapper af, men jeg kommer ikke i nul. det ved jeg ikke, du skal jo lige lære ham at kende. Hvad er det, hvad vil han gerne lave i stedet for at stå der og råbe? Men Ikke? nu har jeg ikke mødt nogen, der har nogen af de her interne familiesystemsterapeuter, der har fået mig i nul på noget som helst. Nej, Så jeg har ikke fået den oplevelse endnu. nej. Ej, og må jeg spejle en anden ting også? Jeg er virkelig selv også frustreret over at gå i terapi, Lars. Nå, men, altså, nu har jeg Ja, jo faktisk. arbejdet med dig med nogle af mine metoder, som slet Ja, ikke fungerede for dig. ja, ja, det er rigtigt nok. Og altså, så vi har forskellige modeller af verden, og vi må bare sige, hvis du ikke har prøvet 4-5 vidt forskellige måder at angribe de her Ej, traumating på, mindst. mindst, Ja, altså ja. jeg har jo prøvet 30 forskellige ting, Ja, ikke? jo jo. Og nu synes jeg, det er enormt spændende, at det vælter ud med forskning, der viser, at jo bedre du forstår det, terapeuten er i gang med, jo bedre virker terapeutens arbejde. Ja, og det okay, ja, spændende, ikke? Fordi så kræver det jo, at den del der er sådan, hvorfor er der ikke noget, der bliver forløst? Den skal jo også være med i rummet, og faktisk skulle kunne, altså har du stillet det spørgsmål i terapi? Ja, Ja, hver gang. ja, hvad siger de så? Jamen, det kommer, eller det løser sig selv, eller du må give det tid, og Aha, altså, jeg er jo bare vant til, det forløser vi nu. mhm. Altså, Ja, så det er for den, så for mig, så er det sådan en komplicerende, tidsforlængende teknik, som ikke giver mening for mig. nej, Altså, så, hvorfor skal jeg blive klog på det her, når det bare forlænger tiden for, at jeg kommer videre? men det skal du heller ikke. Så hvis du har den anden model der, som virker, så skal den slags jo over i den kasse. Det en ny model skal jo være, fordi der er noget, som stadig er uforløst, og man Ja, kan ja. ikke prøve at hjælpe. Men jeg tænker så, altså selvom jeg har læst bogen om hvordan, altså fordi grund til, at jeg startede i terapien, det var jo fordi, jeg læste bogen og blev betaget af Ja, Ellen, ja, og tænkte, fuck, det lyder fedt det her. ja, Og ja. ja, så Men det her, det synes jeg... jeg arbejder jo selv med 9 forskellige bevidstheder, Mhm. kroppen, og, og det synes jeg er en rigelig kompleks model, fordi jeg sad jo og skrev alle de dele ned, jeg kunne finde der, og jeg har jo fundet måske over 50 forskellige stemmer inde i mig, der vil alle mulige forskellige ting. Og nu Ja, vil det inspirere mig til, hvordan jeg kan finde 25 nye. ja, Så jamen det er det det. er bare ultra komplekst. Jamen, det er det. Så jeg synes, det er godt sent til mig, som er rimelig fragmenteret og har
altså oplevelsen af at være kompleks. Og jeg vil sige, jeg synes, det er en god pointe, det der med, at når du læser om noget, fordyber dig i noget, så er det jo ikke det er jo ikke det samme som, at det så er lige præcis det, man møder ved en terapeut. Og det er det, der virkelig er det, som jeg er ved at indse, hvor besværligt det kan være med terapeut, fordi vi er så forskellige, og vi har brug for så meget. Altså det er jo godt, vi er mange, faktisk. Det er jo godt, der er mange terapeuter. Så der er Det er mange godt steder for at gå mange hen. terapeuter, og vi skal, altså, jeg synes jo altid, hvad er den simpleste metode, og hvad kan på kort tid give et resultat? Det er jo ligesom det, jeg går efter, og så jeg er meget sådan fokuseret på korttidsterapi og et hurtigt resultat, men det er jo ikke, og hvis det løser problemet, så er det billigt og effektivt, men for nogen, en som dig, så kan man jo godt ligesom løbe sur i det og sige, okay, nu har jeg prøvet det her, der skete ikke noget, er der ikke noget, der virker for mig? Mm. Og jeg møder jo mange af mine klienter, som siger, jeg har prøvet alt. Altså, det har jeg jo hørt så mange Ja. gange, Ja. og når jeg så tjekker ind, så har de prøvet 3 ting. Altså, Ja, ja, i ja. forhold til, hvor mange ting jeg har prøvet, så har de ikke prøvet ret meget. Nej, det er Altså, det. jeg kan som regel altid nævne 5 ting, de aldrig har hørt om. Altså, Ja, ja. hvor længe har vi været i gamet, og hvor grundigt har vi været ved at undersøge de muligheder, der er. Og syret nok, så vil jeg stadigvæk sige, at det vi taler om, det her system, Internal Family Systems, eller Pathwork, stadigvæk er det, der har virket bedst for mig. Fordi for mig er terapi en kombination af, hvad der sker i terapisætningen, og så i mig selv. Ja, ja, Det sker og det er også jo, rigtig meget, når jeg man synes drømmer. jo, ja, fordi at jeg synes, det er jo enormt spændende at opleve. Nu er det et år siden, vi har lavet den sidste podcast, eller lang tid siden i hvert fald. Ja. Og det, der er vigtigt for mig at observere, det er, hvor meget der er sket på det år. Ja. Hvor lidt trigget du bliver af mig i dag i forhold til sidste gang. Taler du mig? Ja, Synes, lægger du mærke til det? helt vildt. Nej, hvor er det interessant. Okay, jamen altså, plejer jeg at blive trigget af dig? Jeg tror, du skal gå tilbage og lytte til en gammel podcast. Altså, den sidste, vi lavede, det var jo med ham, som jeg fandt ud af var din ven. Med hvordan Det skaber var du... Henning, Henning, ja, med hvordan skaber du dit eget liv? ja. Blev jeg trigget der? Ikke dig. Men det er jo blevet mindre over tiden. Så hvis du går tilbage til de første, hvor meget du blev trigget der, til nu, det er jo Ja. helt vildt. Det er virkelig sjovt, at du siger det. Jeg bliver også lidt pinlig. Men altså ja, det er rart. Så interessant, at du bliver pinlig over, at du bliver mindre trigget. Jeg bliver sådan lidt selvbevidst, tror jeg. Sådan lidt nok at vide, hvornår det er kommet ud henne, eller altså, og hvad du præcis mener med trigget. Nogle gange er det også bare, fordi jeg gerne vil sige noget. At jeg bliver ivrig. Altså, det der er åbenlyst for mig, du er mindre undskyldende, Ah, du beder mindre om tilladelse, du er mm. bare mere min ligeværdige. Ja, det kan jeg godt genkende, Lars. Prøv at høre. Jeg står på tærsklen til at blive 40 år. Jeg står på tærsklen til at blive 40 år. Whoop, Ikke? whoop. Ja, så jeg er sådan, nu må det simpelthen snart, nu må jeg simpelthen snart træde ind i det her, som er mig. Ikke? Jeg Det, arbejder stadig væk på at træde ind i det, som er mig, og jeg fylder snart 64. Men det er faktisk derfor, jeg ikke har sendt dig ustyrligt mange noter til i dag. Det ville jo være typisk, ikke også, at jeg havde gjort det. Ja, Og jeg bare har sagt, lad os improvisere. fordi, fordi jeg synes, jeg kan også bruge mange kræfter på noget, som så alligevel ikke bliver sådan. Øh, så det tror jeg, det er sådan jeg bliver snart 40 ting. jeg tror ikke, det har noget med alderen at gøre. Jeg har min overbevisning er, at du har taget dit arbejde med dit selvværd seriøst, Mm. og du har fundet en model, der virkelig gør en forskel for dig. Og Ja. den model har bragt dig et helt nyt sted hen. Du har simpelthen, det er jo min projektion, og min oplevelse af vores relation i dag, det er, at du har taget et kvantespring, og det kan jo alt sammen være noget, der er sket inde i mig. Ja,
Du bliver Er nødt det til at spændende? mærke efter, om du føler, at der også er sket en forandring i vores relation. Ej, det er meget spændende. Det skal jeg lige bruge noget tid på at mærke efter, men jeg elsker det der, du siger med, det er min projektion. Og det er derfor, jeg elsker det her landskab. Fordi også når jeg interviewer Lars nogle gange, så sker der underlige ting. Jeg siger underlige ting. Og bagefter, fordi vi har den her terapeutiske linse, så kan vi også lige tænke, om jeg kan vide, om jeg er samlet op på noget ubevidst fra den anden. Og sådan, altså, tingene er ikke så simple. Vi er to om det her, ikke? Så der er noget med, hvordan jeg har ændret mig, men der er også noget med, som du siger, vi er jo i en relation, ikke? Altså, vi er jo, Og ved hinanden helt vildt. vi er jo en relation, som har eksisteret i mange år, Manne. Ja, Ikke? Så det er jo ikke bare en ny relation, der er startet i dag. nej. Den er startet 1. marts for 5 år siden. Ja, nej, ja, og snart 6. Ja, Snart 6 år siden. det er vildt nok. Ja. Ej, der er jo sket altså, vanvittigt meget der. Og det er jo også det, jeg plejer at sige, når jeg snakker om traumaterapi-podcasten, at altså, det, er jo, det var der skete utrolig meget traumatisk kollektivt, og det er helt klart for mig i de år der, og særligt 2020, ikke? Jeg tror, det var 10 dage inden corona. Ej, så vildt, ikke? Vi havde lige Der, mærket. der havde vi first contact. Ja, hold kæft, mand. Det er lige inden det hele lukkede. Lige inden det hele lukkede. Altså, så på de her snart 6 år, jeg er blevet far, Ja. min produktion på dig, du er blevet mere værd. Haha. Eller sagt mere præcist, du accepterer bedre dit værd. Mm. Jeg kan godt mærke, at det ikke er behageligt for mig at snakke sammen om det her. Du er mere modig i relationen. Ja. Mm. Ja, altså ved du hvad, det er noget, jeg arbejder på, at blive mindre underdanig. Det er det faktisk. Ja. Og så hjælper det, som du siger, at vi har kendt hinanden længe, så man har en eller anden base af tryghed. Jo. Der er Ikke? en base af tryghed, men der er Ja. også, at ligesom vi bygger videre på en relation, og vi vil begge to relationen, og vi vil hinanden det bedste. Ja. Ja. Og at det her, vi taler om nu, synes jeg er enormt vigtigt, at der er forskellige modeller, så jeg ikke sådan behøver at føle, om, hvor irriterende det ikke virker for mig. Der er noget, det virker, så er der noget andet, der virker for dig, hvis det er sådan, du har det. Ikke? Præcis. Så er der Og det er jo noget så vigtigt, at vi bare rummer, at vi prøver forskellige modeller af, andet. og de modeller, der fungerer for os, dem bruger vi mest. Ja. Og til det, du sagde først med hjernen, altså alle modeller er en forsimpling. Ikke? Det er det, man siger, det er landkortet, det er ikke territoriet. Sådan er det per definition med en model. Så sådan er det også, når man læser om Internal Family System. Så er det sådan, okay, det er en skitse. Og så når man går til dig, ja, så bliver det altså virkelig komplekst. Så bliver det virkelig stort og uregerligt. Fordi det er vi mennesker, det er vores psyker. Og jeg har også lyst til at sige, at det er interessant, at vi taler om det her nu, med at prøve meget forskelligt at blive inspireret af hinanden i skyttens sæson, fordi vi kommer fra skorpionens sæson. Skorpionen, som går ned i dybderne og er kommet til grænsen for, hvad man kan. Jeg kan ikke mere, jeg er nødt til at forny mig, jeg er nødt til forandring. Sådan er det i skorpionen. Og det kan så være igen med en partner eller noget andet, man merger med, men man kan ikke mere selv. Der skal noget andet til. Og når man så kommer hen til, hvad end det er, man merger med, hvad det er, man finder tæt ind under huden med, så kommer man over i skytten, og kan pludselig se, der er jo en større mening med alting. Det handler ikke bare om mig. Jeg var nødt til at række ud over mig selv, om det så er til en anden, eller til et filosofisk system, et eller andet, som bringer den her højere mening. Og i skytten, så er man jo ikke så nem at stille tilfreds.
Der skal rigtig meget stimuli til. Ja, så dig, der lytter med, du skal bare forstå, at der er en kæmpe palette af ting. Der er en kæmpe palette af muligheder, og nu er du blevet inspireret lidt af vores samtale i dag til, er du mest til mere simple modeller? Er du mere til mere komplicerede modeller? Måske er du til en blanding. Måske er du til noget helt andet. Mm. Men der er helt sikkert noget lige præcis for dig. Inden vi runder totalt af, Lars, så må jeg så lige stille dig et personligt spørgsmål. Mm-hmm. Vi kan jo se, om du vil svare på det, hvis jeg prøver at stille det. Altså, det er jo bare fordi, i det her forgangne år, så har du også mistet din mor, eller din mor er krydset over, og der har jo været sådan national sorg på den måde. Er det jo specielt at have en mor, som har betydet så meget for mange andre end den nære familie, ikke? Ja, det var Jytte Appelstrøm, hvis du ikke ved, hvem min mor var. Så hvordan har det været for dig, at sådan hele landet har sørget og haft noget at sige om, at din mor er krydset over? Altså, jeg er jo virkelig taknemmelig over, at der var en fyldt kirke ved hendes bisættelse. Jeg er taknemmelig over at få så mange positive tilkendegivelser. Jeg er taknemmelig over, at de positive minder fylder mest, Mm. men at jeg ikke er bange for at tage fat i nogle af de negative minder, Ja. som stadigvæk er uforløste, og arbejde med dem. Så ja, jeg synes, det har været det sidste år med min mor, og den sidste måned på hospice, og i år har været gode år. Mm. Jeg Øhm, synes, det er godt, du siger det der med, at du kan både jo lægge mærke til alt det gode, og I havde en god sidste tid, lyder det til. Og samtidig så er der et arbejde inden i, tror jeg, rigtig mange af os, som handler om at konfrontere den der forældre, som jo hører til i fortiden. Ikke? Det er jo det der indprint af forældrene for lang tid siden. Præcis. Så min mor har gjort nogle ting med sin bedste intention, men det var ikke godt for lille Lars. Og Ja. det er så vigtigt for mig, at jeg kan blive ved med at gå tilbage og se dysfunktionel Ja. adfærd fra min mor, Ja. og arbejde med det, uden at det betyder noget som helst om min kærlighed til hende, og hendes kærlighed til mig. Mm. Hver gang der er et eller andet, jeg opdager, så er jeg villig til at processe det og bearbejde det, og i mine øjne skabe en endnu bedre relation til min mor, ud fra både en forståelse af min mors adfærd, men også en forløsning af det, der har været i mig. Ja. Ja. Så Mm. måske skal vi lægge op til, at næste gang taler vi om traumer og sorg. Ja. Ja, det kunne vi godt. Sorg. Ja, det kunne vi godt. Absolut. Og hvordan man dealer med det. Ja, Aller sidste ting, Lars. Det er fordi, der sker mange parallelle ting over i mit hoved, ikke også? Og jeg har siddet lidt med den der bikommentar, du havde om, at hvordan jeg har jo taget noget dit uddannelse, og du ligesom sagde, og det virkede slet ikke for dig, og sådan, ikke? Og det er rigtigt nok, at jeg har en fortælling der i mig, men jeg vil også sige, at det er jo ikke sikkert, at det har været, altså apropos det, vi taler om, at det har været modellen, og det kan være måden, det har været præsenteret på, og hvordan det har ramt mig lige der. Forstår du? Jeg har bare lige brug for at nuancere den der, fordi det er ikke sådan, nå, men så virkede det ikke. Okay, det gik ind i mit system lige der. Jeg havde en reaktion, og den reaktion kunne så være blevet mødt, men nogle gange, når du så sidder på en uddannelse, så er der ikke rigtig plads til det, fordi så skal man ligesom videre med næste ting på. jeg drømmer jo stadigvæk om, at du kommer på en af mine grunduddannelser i fysisk form. I fysisk form? Hvad skal jeg i form? Det er for meget for langt. Eller Jeg skal jeg bare tror komme ikke, du fysisk? helt forstod, hvad jeg mente. Nej, prøv lige igen. Det lyder som et Altså, du har fitnesscenter. taget mine kurser online. Nej, gik jo på en skole fysisk. Ja, ja, Inde i Hellerup. men at komme igen Okay, og opleve det fra et andet sted. ja. I Ikke, fysisk form, men ikke i fitnesscenteret, der hedder det. ikke i fitnesscenteret, men altså
Ja, men skal man så til Bogø? Altså, du er jo flyttet på landet. Vi holder kurser i København og i Ja, okay. Jylland. Ja, okay, okay, okay. Ja, jamen det er to be continued. Who knows what happens? Ja, Nej, altså, ja, men er det ikke rigtigt, det kommer op? Der er mange ting, der spiller ind i det. Og det er derfor, ja, at man ikke bare sådan om, det var en dårlig terapeut, det var en dårlig model. Lige der clashede det, og det kunne være interessant at se på. Hvad var det, der clashede? Der er jeg sådan rigtig nørdet. Okay, den sagde, altså terapeuten sagde sådan her, du oplevede det her. Så sådan gå helt tæt på det. Jeg kan også godt lide at optage terapier, så man kan det med sig ja, selv. Noget præcis. Hvad var det, der skete? Hvad var det, jeg reagerede på, ikke? Det er ja. virkelig nysgerrig på hver detalje. Det er sådan noget, kan jeg godt lide. Nå, skal vi slutte af? Vi skal Prøvet, slutte. du har prøvet et par gange. Du får lov til at sige Jeg siger det. de sidste ord. Ej, jeg kan ikke huske. Har vi nogle faste? Nej, det har vi ikke vel. Jeg tror, vi siger tak. Kæmpe tak til Lars Mikkel og til Manne Gullager og til alle jer, der har lyttet med. Tak for det.